Når du arbejder med de ting, som du oplever, du har brug for, så kan man godt opleve, at det tit sådan det fader lidt væk, det man har sat i gang. Der kan måske gå en dag, en uge, 3 uger, en måned. Det er meget forskelligt. Det kan fx være et bestemt positivt mindset, eller du har lige fundet, at ja, det er det her, jeg skal huske at gøre for mig selv. Og så over tid, så er det som om, så bliver det vante igen. Og det er en helt normal funktion, og det er ikke fordi, du ikke kan finde ud af det. Det er ikke fordi, der er noget galt med dig. Det er bare en funktion i forhold til, hvordan sindet det normaliserer tingene. Det er som om, der er en eller anden snedig ting i os, som i en periode giver os muligheden for det, når der er energi på det, og vi måske har fået en erkendelse af, nå ja, det er jo det, der giver mening for mig. Og så begynder vi at gøre det. Men over tid så fader den der drivkraft, eller den indledende motivation for det, den fader ligesom væk. Det er helt normalt. Det der sker, det er så bare, at vi bliver nødt til, eller nødt til, vi må vælge i hvert fald, at kigge på, hvad er det også for nogle andre lag, der ligger. For du kan ikke kun sige til dig selv, at jeg er god nok. Det er ikke nok. Men i en periode som en støtte, som støttehjul på en cykel, så støtter det jo op om det de skridt, du gerne vil tage, for at du kan komme derhen, hvor det giver mening for dig at være. Så det er jo rigtig godt at sætte nogle forskellige teknikker ind, de skal bare gøres på det rigtige tidspunkt. Og det er svært selv at vide 100%, hvornår det så er. Men gør det, når det giver mening. Så hvis du for eksempel har et eller andet bestemt mentalt mindset, nogle måder, du går og tænker om dig selv, du skal huske at gøre det her, eller taler, accepterende tanker om, at det er okay, du har det, som du har det. Næste lag, når det holder op med at virke, okay, det er der stadigvæk, nu er jeg røget lidt tilbage i det, men det betyder ikke, at du ikke har rykket dig, det betyder ikke, at det ikke har gjort noget. Det har bare sådan diffunderet og sådan flettet sig lidt ned i dit følesystem. Det vil sige, når du gør det nye, det anderledes, der hvor du bryder noget af det, du plejer, så er det lidt som om, du skaber fornyet fremdrift, som faktisk hiver noget af det gamle døn med op. Så der kommer faktisk noget af det, som egentlig hele tiden har ligget der måske, det kommer faktisk nærmere, så du bedre kan få adgang til det. Og det er jo ellers positivt. Det kan også bare godt gøre det, at så begynder der at komme følelser, som ikke er så rare. Det kan være, at man begynder at opleve, at der er nogle ting, som nu begynder jeg ikke at have det sådan her igen, som jeg godt vil have det-agtigt. Og det er måske ikke det fedeste, fordi det har haft negative konsekvenser tidligere. Det er ofte faktisk, fordi du netop har igangsat det, så begynder det at dukke op. Og det giver dig egentlig, hvis du er klar til det og kan se den her vinkel på det, muligheden for at kigge på det. Men det kan være et, du skal forstå, hvad det er, der så der faktisk dukker op, begynder at undersøge det. Nå, nu, hvorfor er det så, jeg falder tilbage i det her? Kan jeg vide, hvad det handler om? Hvad er det, jeg har med i min bagage, der gør, at lige præcis det her, det opstår? Hvor kommer det fra? Det er den ene ting. Den anden ting, du kan overveje, hvis ikke det, de andre ting virker, det er at gå ned i det følelsesmæssige. Det vil sige, den udfordring, du har, nu skal du ned og mærke den. Nu forstår du det, men skal vi så ikke også gå i gang med at mærke det? Så skal der en syntetisering, en distillering i gang i en periode, hvor du også får kroppen med. Den kropslige fornemmelse, den følelsesmæssige oplevelse, hvor du går igennem følelsen. Hvor du øver dig at ture være med den følelse, du har. For på den måde at anerkende den, acceptere den og rense den igennem dig. Så den ikke længere på samme måde styrer. Det er også en måde, du kan gøre det på. Når du så gør det, jamen så dukker der nogle nye erkendelser op, som du så kan bruge dine mentale evner til at prøve at forstå, måske med lidt flere detaljer. Og lige pludselig så kan være, at erkendelsen den kommer. Nå ja, nu forstår jeg det jo. Nu er det også lidt som om, jeg ikke helt er den følelse længere. Nu kan jeg godt se, at jeg har den. Jeg kan også godt se, at den faktisk ikke altid er der. Og tredje niveau, det kan så være helt nede i værdierne. Det er der, hvor du har gjort det her nogle gange og arbejdet dig ned i forståelsen. Hvor er det her, det kommer fra? Du har fået indsigten. Forståelsen for din fortid i forhold til, når den følelse, jeg har lige nu, det er jo den gang i den her historie i mit liv, det er det, det handler om. Ah, så har du nærmet dig det så meget, så du kan bringe indsigten, erkendelsen af fortiden ind i nutidens følelse. Det transformerer det. Derfra så begynder du med fornyet energi igen, også at kunne få det som en del af dit nye værdisæt. Den, som faktisk måske egentlig er dig, og altid har været det. Det er der, hvor du så igen kan bruge din mentale, og så gå og sige, okay, nå, men nu ved jeg så det her, nu har jeg oplevet den her måde, og det også kan være på. Jamen det er jo det her, der er vigtigt for mig. Det er det her, jeg tror på. Og så kan du meget bedre mærke, og få en lidt dybere forankring af den nye tilstand. Og så sidder du og tænker, det er rimelig mange ting. Det var ret komplekst.
Jeg kan godt se det. Hvordan gør jeg? Det er noget, der tager lidt tid, og det er fordi den her mekanisme er der med, at tingene det normaliserer sig, og vi kan ikke undgå, når vi sætter en ting i værk, så vil det fade ned i tempo over tid. Derfor skal vi have ny input. Derfor kan vi næsten ikke undgå, at vi skal have folk til at sige det til os igen. Nogle gange skal vi høre det samme 20 gange, før vi overhovedet fatter det. Nå ja, det har jeg jo sagt, det har jeg hørt 20 gange. Ja, men nu forstår du det. Så jeg oplever bare ikke, at vi kan undgå, at man skal have hørt det igen og igen og igen, og vi skal forstå det på nye måder, og man skal have hjælp til det en gang imellem. Sådan er det. Men måske kan det faktisk lette lidt hos dig at vide, jeg møder simpelthen så mange mennesker, som går igennem de her ting. Og det er de samme sådan grundlæggende mekanismer. Det er unikt for den enkelte, hvordan man går til det, og hvad der skal til. Men principperne bag måden, vi gør det på, er egentlig meget det samme. Så du er ikke alene om det. Og måske kunne det også give dig motivation til at tænke, okay, jamen næste gang, nu har jeg godt nok længe gået og tænkt på den her bestemte måde, og nu virker det ikke længere. Jamen så er det måske, fordi du er klar til næste niveau. Prøv at overveje, om du kan sætte ind et andet sted fra. Det kunne være, at det er det, der gør, at du føler, at du er låst fast. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag. Kan du have det godt?